på jagt efter en helt unik profil, som besidder både teknisk indsigt, er udadvendt og initiativrig. En, der kan skabe relationer og finde løsninger til dine kunder. Så er du nødt til at følge med her. Jeg hedder Morten, og jeg er klar til at engagere mig i nye opgaver. Noget af det, der driver mig mest, er opsøgende teknisk salg. At skabe og vedligeholde relationer med en naturlig evne til at skabe forbindelse med andre, både på tværs af kultur og fagområder, og en styrke i at lytte og kommunikere, er jeg rigtig god til at finde frem til kundernes reelle behov og omsætte dem til konkrete løsninger. Jeg foretrækker en løsningsorienteret tilgang, hvor det handler om at finde den bedste vej frem, både for kunden og de øvrige parter, der er afhængige af resultatet. Jeg er en teamplayer, men er også stærkt selvmotiverende og har evnen til at arbejde selvstændigt og vedholdende. Det skinner også igennem i privatlivet, hvor jeg elsker at løbe og samtidig spiller både floorball og fodbold. Med mig på dit hold får du en person, der arbejder struktureret. Altid med fokus på at skabe resultater, udbygge relationer og finde løsninger. Og ikke mindst få arbejdet gjort.